Claus Pedersen. Jeg har sammen med 2 kammerater stiftet et IT-virksomhed, som hedder Too Good To Go. Vores koncept går ud på at hjælpe restauranter med at mindske madspild. Lige nu samarbejder vi med buffet, brunch og running sushi restauranter. Ideen går ud på, at f.eks. buffet-restauranter de har rigtig meget mad, som skal smides ud, lige inden de lukker. Men i stedet for at smide alt det her mad ud, så kom jeg op med den idé, at hvorfor ikke sende kunder til restauranten, som kan købe det resterende mad for meget billige penge. Så den idé fik vi videreudviklet til, at kunder kan gå ind på vores hjemmeside, bestille til restauranten, komme med et angivet tidspunkt, det kan være et kvarter før restauranten lukker, og så tage det overskydende mad, så restauranten slipper for at smide en masse god mad ud. Så på den måde får restauranten reduceret madspild, og de tjener penge på det, der før var tabt. Man kan også kalde det en form for win-win-win forretning, eftersom at kunden kan få rigtig billig mad, være med til at reducere madspild, restauranten tjener penge på, hvad der før var tabt, og de slipper også for at smide en masse god mad ud, og vi tager et lille gebyr på hver solgte boks, der er. En boks ser sådan her ud. De er bionedbrydelige, eftersom vi gerne vil skåne naturen mest muligt. De koster omkring 2-3 kroner stykket, og dem sender vi så til restauranten. Vi sørger for IT-systemer, hjemmesider og markedsføring, så det er ikke meget fortjeneste, vi har per salg, men det er også mest for at bekæmpe madspild. Så jeg vil sige, det er det grønne ved det her projekt, at vi får bekæmpet en masse madspild og ressourcespil. Vores forretningsmodel, vi kan sammenlignes lidt med Airbnb eller GoMore. Vi er en tredje connector, som sætter restauranten i forbindelse med kunderne. Så at kunderne kan, en form for formidler kan også kalde os, hvor kunderne kan sætte sig i forbindelse med restauranten, hvor de så kan komme og købe det overskydende mad. Vi ønsker selvfølgelig, at så mange restauranter tilmelder sig af sig selv, inden at vi skal ud og snakke med dem, og kunderne også kommer af sig selv uden så meget videre markedsføring. Så nogle af hans samme forretningsmodel som Airbnb og GoMore. Vores team består af mig, Claus Pedersen. Jeg er studerende ved Syddansk Universitet, og jeg er snart færdig med min bachelor. De 2 andre kammerater, de er henholdsvis i Aarhus og København lige nu og kunne desværre ikke være med, men de har sagt deres job op for at gå all in på det her projekt. Så lige nu der har vi omkring 40 restauranter med i konceptet. Det kører super godt, og vi er blevet taget rigtig godt imod af en masse mennesker. Blandt andet medierne har skrevet om os artikler på nettet. DR har haft os med i P4 Radio, og der blev filmet for TV2 Østjylland. Så vi synes, det er fantastisk, at så mange mennesker og restauranter kan gå sammen i kampen mod madspild. Det her mikrolegat kan hjælpe os rigtig meget til at få udviklet vores IT-systemer. Lige nu har vi rigtig mange komplikationer og meget manuelt arbejde. Vores drøm er at få nogle rigtig, rigtig gode IT-systemer, og så få kopieret det her koncept til andre lande. Så lige snart vi har IT-system, der er super, så kan vi få det oversat, og så kan vi få sat det i gang i Norge, Sverige og Tyskland. Så vores mål er at sprede det her, kan man sige, gode koncept, hvor vi får reduceret en masse madspild til andre lande. Desuden, så, som jeg sagde, koster boksene omkring 2-3 kroner stykket, og de er rigtig dyre, og når der skal sendes ud til 250 stykker ud til hver restaurant, så løber det op i rigtig mange penge. Så det kunne være en rigtig stor hjælp at få udviklet vores IT-systemer og få sendt nogle bokse ud til bionedbrydede bokse ud til restauranterne ved hjælp af mikrolegat. Mange tak for I så med.